Jeopardy. Kender du det? Ja, ja. En fan af spillet? Ej, det er jo længe siden, jeg har spillet Jeopardy, vil jeg sige. Jamen, så er det jo godt, at jeg er forberedt en gang valg-Jeopardy. Jeg er spændt. Normalt er der jo 5 kategorier. Så lang tid har vi ikke, så der er bare en kategori, og den hedder valg. Skal jeg trykke? Ja, ja, når det er. Og du skal huske, skynd dig at boste ind på valgknappen, og så formuler. Ja, den er suspendt. Den er ikke, altså lige i det her spil, der vil der ikke blive udskrevet valg, når du trykker. Det vil der ikke. Nej. Så vidt og så husk, det skal formuleres som et spørgsmål. Jeg prøver. Okay, jamen bag mig er der altså 100 kroner, 200 kroner, 300 kroner, 400 kroner og 500 kroner. Hvor skal vi starte henne? 200 kroner. 200 kroner. Ja. Valg Jeopardy for 200 kroner. Det vigtigste debatemne under Folketingsvalget 2015. Hvad er vækst og arbejdspladser? Ja, nå, tag endnu en fra kategorien valg. Nu tager vi en 400. 400? Ja, ja. Så er hun blevet overmodet. Det er sikkert overmod. Antal gange er statsministeren fornævnt, at hun er fra Ishøj under valgkamp. hvad er mange gange? Helle, hvorfor er det så vigtigt, at du er fra Ishøj? Det er ikke så vigtigt, men det er jeg bare. Ja, men det ved vi jo godt. Ja, og jeg synes egentlig heller ikke, jeg siger det særlig mange gange, men jeg kan rigtig godt lide Ishøj. To gange i år allerede. Jamen, jeg kan rigtig godt lide Ishøj, og jeg kan godt lide at komme i Ishøj. Min mor bor derude, min bror bor derude, og min fars kone, min far boede der også, mens han levede. Så det er mit sted. Mm. Og jeg synes er mest underligt i den debat, det er, at hvis jeg taler om det, så er det også suspekt. Der er også meget, der er i vejen, men så er det også galt, hvis man taler om det. Forleden dag var jeg i Bilka, for eksempel. Var du det? Ja. Der var nogen, der har bemærket det, og så var det også galt. Men hvad er der egentlig galt med, at jeg tager tilbage til nærmest den første arbejdsplads, jeg overhovedet havde, snakker med nogle mennesker, som har indvandrerbaggrund, om hvordan de oplever at arbejde i Ishøj, de muligheder, de får der. Hvad er der galt med det? Det er virkelig undret mig over. Vi lader svaret blæse i vinden, ja, og tager et ny. Genialt, man kan få et rigtigt svar for, hvad mange gange. Ja. Det er første gang i historien, tror jeg. Fuldstændig korrekt. Ja, Helle? 300. Statsministerens mest betroede allierede under valgkampen 2015. Hvad er mine partifæller og selvfølgelig Radikale Venstres formand? Nå, det er lidt overraskende. Lad os hoppe videre. Kan I godt føre valgkamp sammen? Det troede jeg var. Nå. Selvfølgelig kan vi det. Nå. Vi er enige om det meste? Nej, det er vi ikke. Nå, det er bare Radikale vi er to forskellige partier. Det skal vi også have lov til at være, men man skal ikke tage fejl. Socialdemokraterne og Radikale, vi har et rigtig godt samarbejde, og vi har skabt utrolig mange resultater sammen i de seneste 3 år. Helle? Jamen, så tager jeg 500. Tag den! Ja, ja. Oh. Nu har hun luret, hun kun kan gætte rigtigt. 500. Datoen. Ja, det tog tre spørgsmål for mig at forstå det. Datoen for folketingsvalget 2015. Hvad er det, siger jeg ikke? Nej, det er forkert. Du har tabt spillet. Så kunne man svare forkert. Ja, så kunne man heller godt svare forkert. Helle. Helle. Så gik det galt der. Okay, du får den sidste så. 100 kroner. Vinderen af folketingsvalget 2015. Hvad er Helle Thorning-Schmidt? Var det valgknappen, eller var det Jeopardy-knappen? Det var Jeopardy-knappen. Det var Jeopardy-knappen. Okay, så er vi sikre.